Okay, jeg vil ikke lyve for jer. For at være helt ærlig, så er i dag faktisk en rimelig god dag. Chelsea ligger nummer 1 i Premier League. Let's go. Så jeg tænkte, hvilken anden bedre idé end at fuldstændig smadre det humør igen ved at spille noget mere Lukaku's Adventure. Ja, fordi jeg ved bare, at jeg kommer til at spille 2 kampe i den her episode, hvor jeg kommer til at møde meget bedre hold, og ja, vi kommer til at tabe, fordi jeg har et nærmest fuldt bronzehold. Nu må vi se, hvad der sker. Jeg skal selvfølgelig ikke tage mig selv alt for meget ned til at starte med, men ja, det har været noget tid, siden den her serie sidst blev uploadet, så ja, lad os bare hoppe direkte i gang med den igen. Vi kan se holdet, for vi fortsætter bare, hvor vi slap sidst, og selvfølgelig nok nogle af jer, der lige skal bruge en reminder. Vi mangler altså simpelthen 7 spillere opgraderet for at have fuldt non-rare sølvhold. Og husk som sagt reglerne, I har dem lige her igen, hvis det endelig er. Det er 1 mål af Lukaku, det er en opgradering. 1 assist af Lukaku, det er en opgradering. Og en sejr, det er en opgradering. Det er de 3 måder, vi kan få opgraderinger på. Så ja, jeg har normalt spillet Division Rivals, når jeg spillede med det her hold her. Problemet er, at jeg har grindet meget Division Rivals selv, hvad jeg rent faktisk spillet med mit normale hold, hvor jeg nu er i 4. division, ligger i, og jeg har det sådan lidt, jeg vil have, altså for det første, så ved jeg bare, at jeg møder sjovt nok også rigtig god, ikke rigtig gode spillere, jeg møder bedre spillere, end jeg mødte for eksempel, da jeg lå i 7. division, eller fandt jeg lå i sidst, og plus, så har jeg faktisk ikke lyst til at ødelægge sådan den steam, jeg har der, så ja, derfor kommer vi til i dag, i stedet for at køre med venskabskampe, så ja, jeg tror faktisk ikke, der er så meget andet for, end vi selvfølgelig bare skal i gang med, venlig lidt. Der var faktisk nogle af jer, der skrev, at du gør det her. Det gør jeg også lige. Det ser lidt mere clean ud, fordi så får du Bistrup over til de 2 andre Brentford-spillere, og du får ham her, White, over til de 2 engelske spillere hernede. Det synes jeg bare, det ser lidt bedre ud. Så ja, sådan her gør vi, og så skal vi vist også bare i gang med den første kamp. Og holdet, vi står overfor, det er simpelthen det her. Wow! Jeg sad for basically et par minutter siden og sagde, vi kommer til at bøde, hold der meget bedre end vores. Og nu møder vi så et hold, der rent faktisk er bronzespillere på. Det er meget overraskende. Well, jeg klager bestemt ikke. Inden vi får det bare fucking Makuto, vi møder, eller sådan noget, der prøver at lave et eller andet. Ja, så bliver vi bare flækket. Så tror jeg bare, vi møder et dårligt hold, og så møder vi til gengæld bare en vanvittig spiller. Skud under mig. Vi får at se, hvad der sker. Godt lavet af Lukaku. Og så har han der bare kørt Fosu derude. Vi er ikke rigtig sådan nogen med indover, men vi trækker den da alligevel ind til højre skøjten. Det gør vi da. 1-0 til os. Let's go. Ja tak. Lukaku. Og til venstre benet. Der skal simpelthen være 2-0. Der skal simpelthen være 2-0. Ui, der er ikke offside der vel? Det er der da ikke. Lukaku. Og til venstre skøjten. Og så går den ind. Jeg ved godt, at det selvfølgelig giver mening, den skifter til Mosonda, for han er tæt på bolden, men det tager mig faktisk virkelig meget, at den skifter automatisk hen til ham, når jeg ikke selv beder om det. Jeg vil gerne, ligesom, det var meningen, at jeg styrer Lukaku, fordi han kunne følge op på den selv. Det kunne han ikke, så vi får faktisk ikke nogen opgradering der, det var faktisk pisse etterne. Ja tak. Campbell ind til Lukaku. Og så er der kasse. Ja tak. 3-0 til os. Der kom den. Fortjent Lukaku for sit mål. Hvor tænker vi har scoret? Det er vores tredje mål, vi har scoret i den her kamp her. Og det første af dem, som Lukaku scorer, det er faktisk lidt imponerende. Men vi tager det selvfølgelig gerne. Men der var rødt kort der. Jeg går ud på de race quitter. Ellers er det fordi, de vil lave om på deres hold, fordi det er for rødt. Jeg forstår ikke, hvordan der var rødt kort på den der. Det var godt nok mærkeligt. Ja tak, Lukaku. Og så... Hvordan var det ikke 4-0? Okay, det kommer måske her i stedet for. Nej, gør det heller ikke. Hvordan scorede Lukaku ikke på den der? Okay, de løber selvfølgelig noget med keeperen. Are you kidding me? Og så er der selvfølgelig et frit mål. Lad os bare chip den ind. Og det gør vi. Det her lige irriterer mig faktisk lidt, fordi jeg gik herind, fordi jeg ikke vil møde tryhards i Rivals, og jeg vil ikke ligesom ødelægge min rekord derinde.
Altså i stedet for så møder jeg bare, en ting er, at man møder et lidt dårligt hold, okay, men når man så møder folk, der legit troller, og vi ikke engang igennem første halvleg. Det er sådan lidt nederen for sagen. Vi scorer vel igen her med Lukaku. Det gør vi. Se, det er lidt nederen. Det skal jo ikke være for nemt. Det er jo ikke sjovt, at jeg bare scorer 3 mål allerede med Lukaku. Altså, jeg kunne færdiggøre sagen på den her kamp alene, hvis jeg gad. Altså, det vil heller ikke være sjovt. Okay, jeg tror lige, vi scorer lidt ned for tempoet her. Kom igennem der, okay. Okay. Ja, det var lidt skidt. At de, fordi det er jo mig, der spiller co-op. Det var lidt skidt, de kom igennem så lidt der, men okay. Så får de da et lille mål til at pynte på det. Hvad? Hvordan? Hold da kæft. Det var med godt spillet. Fair play. Jeg har ikke nogen hat på. Hvis jeg havde, så havde jeg taget den af for jer. Det var faktisk ret imponerende, hvordan de sådan lige ikke... Altså, rebound-mål, det var selvfølgelig ikke så fedt eller så flot, men måden de lavede opspillet på. Okay, fair play. Jeg kan sige, den er lige præcis. Charlie Musunda. 1-1. Mod keeperen. Gør det til 6-2, og vigtigt at bemærke, det er også et plus 1 assist fra Lukaku. Ui, kan vi lige nå en 10 chance? Come on, dommer. Ikke før dag. Dammit, han før dag. Oh well, vi vinder 6-2 her, og basically sådan, lige siden jeg skruede det sidste mål der, så har jeg bare sådan fuldstændig taget foden af speederen. Jeg var sådan lidt, ja, ikke nogen grund til at gå mere efter det end det. Vi får simpelthen, altså vi får sejren. Og lad os bare lige holde et check-up, bare lige for at være 100% sikker. Så vi scorer 3 mål med Lukaku over det enkelte assist. Det vil sige 4 opgraderinger der. Og selvfølgelig også en enkelt opgradering oveni, på grund af at vi får sejren. Så 5 opgraderinger i alt skal der altså laves. Det kan altså også noget. Så ja, lad os egentlig bare komme direkte ud og få dem lavet. Og med det, mine damer og herrer, så skal vi byde velkommen til hele 5 nye spillere. Fuldstændig vanvittigt. Men lad os ikke spille så meget tid på det. Vi skal altså af med dem med det samme. Og vi skal... Dermed byde farvel, jeg ved, eller vi skal byde farvel, kan man byde farvel, jeg tror ikke det, som man siger det. Vi skal vinke farvel til 5 spillere. Først og fremmest Bolton, vi skal også vinke farvel til Thompson, og så skal vi faktisk vinke farvel til, ja, hele vores midtbanetrio. Først og fremmest White, Campbell her, han har været her i lang tid, hele 6 kampe han spillet for klubben, sådan en af de allerførste spillere, jeg har opgraderet. Og så til sidst også, desværre, Mads Bistrup, farvel og tak herfra. Det er egentlig også mest, fordi så holder vi den her symmetri med, at hvis jeg var begyndt at skifte nogle af de her 2 midterforsvar ud, så har det ikke været symmetrisk. Nu får jeg de her 5 spillere ind her, vi får de her 5 sølvspillere, så ser det stadig clean ud. Det pleaser min OCD, som jeg ikke har, men jeg vil godt se lige, at det ser lidt clean ud. Så ja, om ikke andet, lad os få de 5 spillere ind. Okay, skal vi være helt ærlig, så har jeg absolut ingen idé om, hvorfor jeg knipsede lige inden, sådan som om det var et eller andet fucking magic trick, jeg prøvede at lave. Det var lidt cringe faktisk, men anyways, vi har selvfølgelig 5 nye spillere inde. Vi starter ud med vores højre bak her, Valerie fra, Southampton. Decent all-round stats. Når vi er nede på dem her, så er det stadigvæk sådan lidt, man må tage, hvad man kan få. Det er sådan lidt, det... Min sådan recruitment metode går ud på, det er simpelthen bare at se, hvad er der af spillere, og så være sådan lidt, well, okay, jeg går ud fra, at han er okay, lidt ligesom Byram her, igen, decent all-round stats har vi fået ind, og vores nye midtbanetrio består altså af først og fremmest Vitali Janelt fra, og han kan faktisk jo det godt sådan her, bum bum, så får vi lige, nej, det er faktisk ligegyldigt, fordi de får begge 2 link til ham hernede. Jeg prøvede bare at lave det der Watford eller Brentford link igen, men det kan jo lige meget, fordi ham her Gosling linkede også til vores venstre bak. Det er sådan set også fuldstændig ligegyldigt. Vi får altså igen del den, som sagt, fint allround kort på midten af banen, og det samme kan du sige om Dan Goslings kart fra Watford her. Og så har vi til sidst hentet Kieran Dowell ind fra Norwich, som lad mig være ærlig indrømme, der var fandme ikke meget godt at vælge imellem, når det kom til non-rare sølv offensiv midtbanespiller fra Premier League. Vi endte op med ham her, som pretty much nok var det bedste. Jeg føler, at det siger en del i hvert fald. Men det er sådan holdet sig ud nu. Kun 2 opgraderinger tilbage, så er vi fuldt non-rare sølv. Det kan altså også noget. Så ja, lad os se, om vi ikke bare kan fortsætte den gode steam i den næste kamp. Og i den her omgang står vi over for, okay,
Faktisk et ret, faktisk et virkelig fucking klamt hold. Jesus Christ, bare man har pace. Det forsvar der. Oh my fucking god, det her, det bliver ikke sjovt at spille imod. Det var ikke... Så ruller han den til den spiller, der står og dækker op, i stedet for at kaste den til den spiller, jeg peger hen til. Det er lidt fornemt. Det er lidt fornemt, det der. Puha, god afslutning også, han får sådan et sted. Musonda? Ui, okay. Får vi også sat en afslutning afsted? Så det han gør lige bagefter, det er bare at køre på et kontra med pace. Godt taget af Ramsdale. Oh my god. Han scorede simpelthen ikke på det der. Ja, jeg kunne officielt ikke have gjort noget anderledes der. Fuck sake, altså. Det går ned, Lukaku. Ja tak. Vi tager det da. Vi tager det da. Let's go. Ah, selvfølgelig. Kick off. Ja. Yeah. Kick off. Sjovt spil, vi spiller her. Det er sgu da meget godt lavet, Lukaku, der. Skal der være basse her? Det skal der. Skal der ikke, åbenbart. Hvad? Hvordan? Hvordan kom? Hvordan kom den der igennem? Jeg troede, min forspiller stod på linjen. Nej, det gjorde den åbenbart ikke. Øj, så er det sgu Dowell. Ja tak. Ja, han er langsom, men han er rigtig langsom. Øj. Ja tak. Vi tager det. Vi tager et mål med Lukaku. Det gør vi da. Det er godt spillet. Der skal simpelthen være mål, men så laver han bare sådan det værste first touch, jeg nogensinde har set. Altså, kom nu lige ind i kampen, mand. Oj, nej, jeg tror lige, vi kunne nå at få en sidste mulighed med det. Kan vi nok ikke nu. Fløjt nok bare af nu her, dommeren. Fløjt af, dommer. Eller nej, ikke fløjt af længere. Pis, han fløjt af. Det er okay, vi taber 4-2 her. To mål af Lukaku dog. Det sjove er, at jeg føler faktisk... Vi kunne sgu godt have fået mere med her. Vi kunne sgu godt have fået mere med herfra. Specielt i anden halvleg, der synes jeg var virkelig til at snakke med. Altså legit den eneste grund til, at mindre sjovt nok, det bliver noget bedre hold. Men sådan har det været næsten samme de gange, vi har tabt. Men der er to mål af Lukaku. Det, altså, det tager vi gerne. Også fordi det betyder faktisk, det lige præcis det antal point, vi skal bruge. To point for at kunne opgradere til fuldt sølvhold. Eller fuld non-rare selv i hvert fald, så det er, sådan, det er ret clean at slutte af på det i hvert fald. Og ja, med det så skal vi jo have skiftet vores to sidste bronzespillere ud. Først og fremmest Mangi, farvel og tak. Ellers var en fornøjelse at bruge dig faktisk, og det samme med ham her, Mosqueda her. Men lad os håbe, at de to, vi skifter ind i stedet for, også kan bidrage med noget. Først og fremmest, der har vi i hvert fald, hvis vi lige vil gå ind selvfølgelig på sølvspillere fra Premier League, så har vi i hvert fald ham her, John Villa, eller hvordan fanden du siger det, og så har vi ham her, Omobamidele igen. Hvordan du siger det? Det tager jeg ganske for at vide i hvert fald. Men jeg først og fremmest giver det big up fucking Brentford for legit bare at have så mange vilde bronze- og sølvspillere og alt muligt. Altså de, hvis de ikke var rykket op, så ved jeg ikke, hvad fanden jeg ikke havde, fordi de har virkelig bare carried mange af de her upgrades, vi har fået. Nu har vi tre inde her, vi har også tidligere haft andre Brentford-spillere inden. Så ja, jeg klager ikke, men i hvert fald lige fordi jeg tog ind ham her, og Aubameyang ser decent ud, og det gør ham her, Jean Vierre også. Det var basically bare de to centerbacks fra i hvert fald non-rare sølv centerbacks fra Premier League, der havde mest pace. Det er faktisk den absolut eneste grund til at tage dem. Så ja, mine damer og herrer, det her det er altså holdet slutningen af episode 4. Fuldt sølvhold, det kan jeg også noget. Og ja, udover det, så er der ikke så meget at sige, end selvfølgelig som altid, tusind tak fordi, at I så med sammen. Hvis I nyder denne video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide et like på den.
Subscribe, så vi ser mere. Og vi ses.